Her har vi så det, der hedder en tørmoppe fra KBM. Og det er sådan en rigtig busket moppe, som man kan bruge både til at få tørt støv af, men også til at få fejret gulvet. Vi sætter moppen her på fremføreren. Det gør vi på den her måde. Sådan her. Og så bøjer vi lige ind over, så vi får den låst med den her velcro, der er så på oversiden. Så tager vi fejret, for at fjerne spindelvæv og andet sted, der måtte sidde på loftet. Det kan vi nemt fjerne af på den her måde her. Tag kanten rundt her. Og selv sådan et loft, som vi har herovre, der kan vi bare køre moppen henover. På den her måde. Og helt ned i hjørnet, hvis man kommer til. Sådan der. Som jeg sagde, det var, at udover at man kan bruge den som feje, så kan man også bruge den sådan til at feje gulv med her. Og det gør man bare på den måde, jeg viser her. Kører stille og roligt rundt i 8-taks bevægelse. Sådan her. Og så prøv at kigge her. Her er det skidt der samles her. Der sker det, at selve den her mikrofibermoppe, der dannes en statisk elektricitet, så skidten den sidder simpelthen fast herpå. Det man gør, det er, at man tager så ellers moppen af her, går udenfor, og så ryster man ellers skidten væk. Så er det en mikrofiberklud som den her, den kan høre der vaskes, og der er garanti for, at den kan vaskes op til 400 gange i almindelig vaskemaskine. Produktet her, det er fundet hos dexus.dk, en mikrofibermoppe fra KBM.